Vi har valgt at eksperimentere med dæmonen på vores time i dag. Lad os starte med at finde ud af, hvor mange gange vognen får tilført energi. Det var én gang. Det var to gange. Her med kæden. Her tilfører tyngdekraften energi for tredje gang. Fjerde gang. Og femte gang på vej ned ad løbet. Sjette gang. Og syvende gang. Og så har den lige præcis nok energi til at klare sig hen til bremsen. Lad os nu finde ud af, hvor man bliver presset mest ned i sædet, når man kører gennem loopet. Er det i bunden eller i toppen? Vi har to slags kræfter. Centrifugalkraften og tyngdekraften. I bunden af loopet vil både centrifugalkraften og tyngdekraften presse os ned i sædet. Når vi så derimod befinder os i toppen af loopet, vil centrifugalkraften presse os ned i sædet. Men til gengæld vil tyngdekraften trække os op fra sædet, hvilken giver modstand. Could you guys please shut the fuck up? We're trying to record. Lad os nu finde ud af, hvor man bliver presset mest ned i sædet, når man kører... God damn it, guys! Vi har to slags kræfter. Centrifugalkraften... Jesus Christ, dudes! I bunden af loopet vil både centrifugalkraften og tyngdekraften presse os ned i sædet. Når vi så derimod befinder os i toppen... I can't see you do that! Damn it! You just wrote blooper. Derfra kan vi konkludere, at vi bliver presset... that was close, you motherfucker! And now we just ruined it anyway. Okay, let's do it quickly. Okay, no. Let's close it! Centrifugalkraft. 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 God damn it, guys!